Hej først, F. Nu skal jeg bevise sætningen. Meget glad for, at jeg kan få lov til at gøre det her. Det var Asta. Vi starter med den sætning, vi alle sammen kender. F af x er lige med a gange x i anden plus b gange x plus c. For at kunne forstå den her sætning bedre, vil jeg nu gerne definere, hvilken betydning a har for vores parabel, hvilken betydning b har, og hvilken betydning c har. Okay, så for det første kan vi hurtigt konkludere, at hvis a er under 0, det vil sige a er negativ, så vil vores parabelgrene pege nedad. Det vil sige sådan her. Kan vi se, at grenene de peger nedad. Så sjovt nok, hvis vores a-værdi er positiv, det vil sige over 0, så er det ligesom, vi har en smilende smiley face, fordi de peger opad. Og så skal vi hurtigt lige forklare. A kan jo ikke være 0, for så vil det ikke være en parabel. Hvilken betydning har b så? Det spørger jeg nogle gange mig selv om, og nu vil jeg gerne lige forklare det. B angiver ligesom hældningskoefficienten i vores parabel. Lige der, hvor den skærer y-aksen. Så hvis vi tegner graf her, og vi gerne vil indsætte vores parabel, hvad så hvis b er positiv? Så betyder den er voksende omkring skæringspunktet ved y-aksen. Det vil sige, at den går opad, som I kan se her. Den er voksende. Boop, den vokser. Og hvis b er negativ, sjovt nok, så er den lidt aftagende. Hvis vi tegner den, så ser den ligesom sådan her ud. Ved lige der, hvor den skærer y-aksen, der er den aftagende. Så skal vi også lige hurtigt nævne, at ved a-værdien, den definerer også, hvor bred eller hvor smal vores parabel er. Nu tættere a ligger på 0, nu bredere er vores parabel. Og nu længere væk fra 0 den er, jo smallere er den, ikke? Så har vi selvfølgelig også c. C den er meget simpel. Den kan vi hurtigt konkludere. Det er skæringspunktet på y-aksen. Så vi kan se her, skæringspunktet på y-aksen for den her parabel, det er lige her. Den vi har tegnet tidligere, det er her. Her. Her der er den faktisk negativ. Det kan den også være. Og heroppe er den igen positiv på skæringspunktet. Tada! Er der mere?